Hej Frederik. Hej. Vi er jo kommet ud for at se din nye hule. Ja. Hvornår har I lavet den hule her? Ja, for et par minutter siden. Så bliver I færdige? Ja. Hvem har lavet hulen? Mig og min farfar, og så min far. Nå, fedt. Jamen, den er vi spændt på at se. Må vi komme med op i din nye crib? Ja. Vil du godt vise os den? Ja. Tak. Jamen, det gør vi. Nå, Frederik. Så er vi ved indgangen til din hule. Ja. Hvordan kommer man op i hulen? Den er stige. Cool, okay. Så går vi hjem. Lad os gå op i hulen. Hej, så kom vi endelig op. Fedt. Hvad? Fedt. Ja. Og skal jeg vise jer mit badeværelse? Ja, meget gerne. Det er meget svært. Er det badeværelset, der er her? Jeg så... Her så står jeg og tisser. Okay. Fedt. Må vi se dit, der hvor du sover? Ja. Her så sover jeg om natten, og når far fylder sengen. Og han gør alt for mange prutter og snorker. Fedt. Ja. Hvor er køkkenet henne? Ja, det her er så mit køkken. Og her laver jeg mad og popcorn og man skal have pandekager. Så nogle gange så går jeg lige ned og henter noget, og så tager jeg det med herop og spiser det. Og så laver jeg det. Og så sidder du bare og hygger der sammen med dine gæster? Ja. Okay. Jamen, Jeg spiser hernede. cool. Jamen, fedt køkken. Og her så spiser jeg så. Og det her er mit bord, og så stol. Så Cool. Jamen, så har Frederik vist sig sin crib. Så jeg tænker, at vi vil sige farvel til Frederik. Jamen, hej Frederik, og tak for i dag. ja, det her var så min træhule, jeg fik lavet i dag.